Hvad sker der? Det kan være, du har svært ved at høre det her, fordi jeg er udenfor, og jeg ligner, jeg ved ikke hvad, fordi jeg lige været ude at løbe. Men jeg sad lige før jeg kom ud at løbe, så læste jeg en nyhed fra Erhvervsselskabsstyrelsen, hvor der stod, at det nu koster over 2.000 kroner at stifte et nyt selskab. Og man kan så få det lidt billigere, hvis man gør det på nettet, 700 kroner eller noget. Du må måske sige, er man seriøs iværksætter, er man seriøs forretningsmand, så er 700 eller 2.000 kroner ikke særlig mange penge. Og det vil jeg give dig ret i. Men hvad fanden er det for en signal at sende? Undskyld, jeg siger det. Den regering, vi har siddende, har ikke lavet andet end at proppe flere regler ind under iværksættere, pålæg med flere skatter, affaldsafgifter, skat på, hvis man får finansiering ind udefra, og nu kunne I hjælpe mig en skat for at stifte en virksomhed. Hvad fanden foregår der op i hovedet på nogen som helst? Undskyld, jeg siger det. Det er fuldstændig komplet forrygt. Jeg er godt klar over, at det ikke afholder seriøse folk fra at starte en virksomhed. Jeg tror heller ikke på kort sigt, der bliver lavet flere selskaber. Men hvad er det for en signal at sende til de unge, der gerne vil være iværksættere? Hvad er det for en signal at sende til arbejdsløse, der gerne vil være iværksættere? Hvad er det for en signal at sende til udlandet med de folk, vi gerne vil ind og starte virksomheder i Danmark? At Danmark kunne hjælpe mig pålægger iværksættere en skat. Det er et signal om, at man ikke ønsker dem. Det er et signal om, at iværksættere er uønskede, det er malkekvæg osv. Alt imens, at vi har 50% af landets befolkning, der enten intet laver, eller ernærer sig ved at banke stempler i papirer, som er totalt ligegyldige. Jeg ved godt, det er en generalisering, men det er altså ved at være et fakt, at vi er meget få mennesker tilbage, som reelt set bidrager til, at den velstand, vi trods alt stadig har tilbage, så længe det end varer. Lav den her afgift, det minder mig fuldstændig, som vi står på dækket af Titanic. Lortet er ved at synke. Halvdelen af besætningen og halvdelen af passagererne har stillet sig ned til pumperne og står og pumper på livet løs og har gjort det i flere dage. Sveden havler, folk er trætte, de er ved at segne. Alt imens den anden halvdel sidder op på dækket og enten stempler papir eller slupper drinks i sig. Når drinksene er tomme, bliver der sendt en stafet ned til dækket dernede på dem, der står og pumper, om hvem der kommer og henter den næste omgang. Kære venner, det eddermame åndssvagt. Og hvad sker der så? Hvad er det så? Hvilken reaktion foregår der så i Danmark? Ingen skid. Jeg har ikke set en kæft i medierne. Jeg har ikke set en kæft nogen som helst sted. Det er muligt, jeg er blind, men det fandme ikke noget, der er optaget i landet. Nej, for hvad er det, Danmark har interesseret sig for? Find fucking Holger! En ting er, at vi ikke engang har opfundet bogen og tjener pengene på det. Det er så, hvad det er. Men kunne hjælpe mand, så hele Danmark i 4 dage er fuldstændig paralyseret over en 3-årig dreng, der har løbet ud. Bevares. Hvis jeg var hans mor eller far, ville jeg eddermame også være ked af det. Og jeg synes, det er helt fint, at det bliver omtaget. Og det er så videre, så videre. Men ved du hvad det her det er? Det er et land, der er gået fuldstændig i opløsning. Enhver virksomhedsejer, der ved lidt om at drive virksomhed, ved, at hvis man har en chef, der går i detaljer, så er det fordi chefen har mistet overblikket. Lige nu, der har vi mistet overblikket fuldstændig. Vi er i krig med Libyen. Vi har soldater i Afghanistan. Japan er ved at eksplodere med atomaffald og pis, mens Danmark kunne hjælpe mig at gå fuldstændig amok over en eller anden kælling, der har vundet X-Factor. Og dertil Holger. Who the fuck cares? Så hvis vi skal til andet end at finde Holger, for det er det eneste, vi har råd til, så skal vi kraftedme til at tage skeen over den anden hånd og se at få ændret nogle lovgivninger i retning af, at vi faktisk gerne vil have iværksætter og erhvervsliv i Danmark. Tak.